Niklas, du er også med i sommerspillet i år. Det er jeg, ja. Ja? Hvad er rollen i år så? I år der spiller jeg Sidney Chaplin, som er Charlie Chaplins halvstorbror. Ja. Altså det er sådan, når man selv kender lidt til Chaplin. En smule i hvert fald. Så altså, vidste jeg ikke, han havde sådan en. Nej, men det finder man i hvert fald ud af. Ja, det grunden til, at du også har en af de bærende roller, vil være fordi, at den bror har, har et eller andet, der skulle have sagt i historien. Ja, altså det ender jo med, at når Charlie Chaplin kommer til Amerika, så kommer Sidney lidt halsende bagefter, men det ender faktisk med, at Sidney bliver Charlies manager. Okay. I Amerika. På den måde. Styrer alt det der. Ja. Hvad er Chaplin for dig? Altså, hvad kendte du til Chaplin inden det her stykke her? Altså, nu har jeg jo set en film med Chaplin fra 92, som den kendte jeg så faktisk inden jeg vidste, at vi skulle spille Chaplin. Og den er faktisk ret god, og der lærer man så lidt om alle karakterer også. Ja. Men det er selvfølgelig sjovt at se den igen, når vi så har fået rolle. Ja. Men ellers så kendte jeg kun til stumfilm. Ja. Altså, hvordan er det så at rende rundt i... hvilke årstal snakker vi om? Det tøj, du er på her? Ja, det er jo så lige i starten af historien. Det, jeg ved er det 20'erne, 30'erne eller sådan noget? Ja, det er nok der omkring. Sidste år var det jo 80'er tøj, du havde på. Det var det, ja. Ja. Det er det sjove, jo, ja. At vi får lov til at have det her forskellige. Ja. Jeg kan så afsløre senere, der bliver jeg lidt pænere i jakkesæt og sådan noget. Nå, det gør du. Det. Ja. Men hvordan er din rolle ellers, altså, udover at du bliver... Jamen, han er egentlig meget stille og rolig. Ikke så meget gang i ham, men han styrer ligesom, prøver at styre Chaplin hen i den rigtige retning. Og... Min brors beskytter hedder en sang, jeg har. Okay. Skal du synge i år? Ja, jeg har sådan to sammen. Hvad synes du om musikken? Nu har jeg hørt en masse gode ting, positive ting. Jeg synes, det er så fantastisk og storslået, og jeg har de der lidt mere stille numre, som også er skønne. Men der er meget, der er det hele, faktisk. Ja. Så der er noget at glæde sig til? Det må man sige.